Hvis vi vil foretage en ændring i ansættelsesforholdet, så går vi blot ind på stamkortet under kontrakter og trykker opret ny kontrakt. Her kan vi vælge fra hvilken dato ændringen skal ske. Og når vi går ind i udfyld, så kan vi foretage de ændringer, der nu skal foretages per den dato. Det kan fx være, at medarbejderen skifter fra Lyngby til Gentofte afdelingen. Vi bevarer alle lønforhold, men det kunne vi også godt justere på her, hvis det var det, vi ønskede. Når vi trykker opret kontrakt, så bliver vi taget tilbage til hovedsiden. Og her kan vi nu se, at der nu er 2 kort med ansættelsesforhold. Der er det tidligere fra 1.4. til 13.4. og det nuværende fra 14.4. og frem efter. De vagter, der eventuelt var planlagt i det gamle ansættelsesforhold, de er nu flyttet fra Lyngby og over til Gentofte, så man skal ikke ud og lave en ny vagtplan, men arver simpelthen den vagtplan, der allerede var planlagt til medarbejderen. I tilfælde af, at man gerne vil opsige medarbejderen, så er processen næsten det samme. Det er igen fra stamkortet under kontrakter, man går ind, og oppe i toppen har vi en afslut ansættelsesknap. Klikker vi på den, så vælger vi dato for sidste dag af ansættelsen, og vi vælger en årsag til, at medarbejderen stopper. Når de 2 er udfyldt, trykker vi afslut ansættelse, og vi kan nu se, at der kommer yderligere et kort i et ansættelsesforhold, som er ophør af ansættelse. Derudover kan man også se årsagen her, så man har det lynhurtigt foran sig.